Hej YouTube! Vi har fundet diamond! Diamond? Ja, og vi har fundet 2 dia. Vi kunne have fået 3, men vi kom til at bruge 4. Altså jeg sagde jo, der var Lapis! Ej, det kan man ikke bruge ud over guld. Pæne blok. Det var pæne blok. Der har jeg sgu jo en gang. Ja, En gang. Ja. Og Lapis lazuli. Ej, fuck, vi kunne... Har vi da ikke været der sted? Ej, mand. Det var vi skulle lige før. Mange lapis lazuli. Vi har mange. Ja, fordi man får ret mange af lapis lazuli. Hvor mange har vi? Det kan vi lige se. 34. Jeg tror, du har misset en pikkelig bag. Der er en... Ej, det her, det er altså verdens bedste kort. Hvad er det? Det var fordi det er tur. Nå, det var... Vi skal lige have hakket noget, hvad det nu der hedder, sten, så det er, at vi kan komme op. Nej, der er mere redstone. Ja. Jeg kan på, der er ikke noget. Jeg skal ikke komme ud. Må jeg lige se, hvor meget vi har? 2. Det er nok. Jeg kan bare lige bruge redstone. Ja, Ja, til at ansætte ting. Ja, hvis du får TNT, så tror jeg snart det gør. Vi har jo det skal ikke. Du botter. Du botter ikke. Sådan der. Vi skal have noget af det her. Hey, så skal du bruge, hvad den hedder. Så kan vi lave... Du skal bruge skål til krus. Ja. Vi skal bruge... Ja, nej, vi bruger vores træskov. Vi kan bruge vores iron skov, når vi har en... Ja, og vi kan lave diasvær. Kan vi? Ja. Vi har jo 2 dier. Ikke lige nu. Hvad kan vi bruge for den, når vi ikke har den på knive? Det er godt, vi ikke har den på knive. Fuck! Prøv lige at se det der. Sauermus, kom tilbage, og vi har en kage. Til dig. Nej. Skal bare blive ved. Nej, vi skal lige hakke noget sten. Nej, det kan vi ikke. Jo, sådan, så vi kan komme. Du skal ikke sætte noget der, fordi vi skal kunne komme. Nej, det behøver vi jo ikke. Vi skal jo ikke op af korten, de yndlings. Jo, men vi skal op på et tidspunkt, så vi kan få lidt til. Vi har nok ikke. Nej. Det er lidt hul her. Den er hurtig. Ja, så sten er den. Hvis andre ting er den ikke. Andre ting er den ikke. Nå, lad os få hakket os op. Det er irriterende. Nej! Ikke nu. Er du sindssygt? Hvad nu står diamond? For vi jeg tror lige, det var en zombie. Der er noget derinde. No, it isn't. Back to the future. Det kan man ikke sige. Jo, man kan godt sige det, hvis man ikke vil. Jo, hvis man er i fremtiden, så kan man godt sige det. Ja. Nej, hvis man er over fremtiden, så kan man sige det. Ja. Back to the future, og jeg sagde det også bare for sig. Vi er ikke frem. Vi er ikke over fremtiden. Altså sådan over. Jo, for dem, der var i gamle dage, er vi. Ja. For vikingetiden er vi. Det er så svært at være så Det er så svært at hedde Det er svært at være så Det er så svært at være Vi kan jo ikke finde der, hvor vi havde gravet ud. Det gør lige meget. Jeg hakker guld med en guld. Nej, det kan man ikke.
Det kan jeg godt se. Iron, det er bare det bedste. Ja, det er bedre end guld. Men guld, det kan man lave en god rustning af. Som ikke er lige så god som iron, men vi kan lave en rustning. Skal vi lave en rustning? Ja, vi skal lave en rustning. Eller skal vi? 19 stykker. Eller vi får 19 stykker, så vi kan næsten lave fuld rustning. Hvad? Fuld rustning? Er der nogen, der ser det, hva'? Nej, det er det. Jeg hører nogen subscribe, eller nogen subscribe. Hvad er det her? Nej. Iron! Iron! Skal jeg have med? Du skal tro på dig selv. Det er det eneste sted, du skal gøre i Minecraft. Nej, vi reklamerede ikke for GMP. GMP! Hvorfor siger jeg alting forkert? GMP. Vi er bare sjove. Nå, men vi må løbe, YouTube. Hej YouTube. Nej, det er en afbrydelse. Det er lidt svært at se her. Det er helt det. YouTube. Hej YouTube. Hej YouTube.